Defending clone hero, Sam. Der var fuldstændig memet til, og tænker, fuck it, lad mig at spille den igen. Der står sections her, det viser, hvad for nogle dele af sangen der, så hvorfor ikke? Han skal bare fucking gøre det. Intro, dejligt. Okay, defaults. Okay, den er så også, den note også, og det, den der også, det der også, den er også, og den er også, den er også, den er også default. Ja. Spil, vi forstår det godt. De default, det hele er default, okay. Okay, jeg vil gerne spille gerne i HSC. Hvorfor de har triple notes? Oh shit! Hvorfor insisterede jeg på at spille det her? What the fuck was that? Okay.
Jeg har ikke nogen ord.